vender i min skoletaske om fredag. Yay! Jeg går så skoletaske om fredag. Det vil jeg gerne se. Ja, vi har en æble og en blomme, tror jeg det er. Ligesom den. Og hvad har vi i min madpakke? Der har vi toast og chokolade og så satan, det er nok nogle mandler. Ja. Så har vi også for satan, doktor. Så har vi en computer, som er Lenovo, og så har vi en fysik, kemi og geografi og biologi ting og alt muligt. Og så har vi også penalhus og alle de lækre ting til, at man skal score en dame. Og ved du hvad det er? Det er kisse, krammer og kærlighed. Tak fordi I så med på vores kanal. Jeg vil lige være YouTube. Hej.